og vand. Hi guys, vi er Triple Girls. Jeg hedder Cyril. Jeg hedder Carla. Jeg hedder Anne. Og i dag der skal vi lave blind deaf mute baking. Nej, det er omvendt. Du Altså, mute deaf. Blind deaf. No, blind mute deaf. Ja, Jeg er blind mute deaf. Ja. Og jeg skal høre sådan noget rockmusik. Okay, så det vi skal bage, det er den her nemme chokoladekage fra Arla. Ja. Fordi det er det eneste, vi sådan kan finde ud af. Ja. Og jeg har den her med til min mund. Det bliver rigtig sjovt. Kan du lige vise, hvad du har, Cyril? Nå, men den er inde på værelset. Okay. Ej, girl! Hent den. Og jeg har høretelefoner, fordi Og hun skal høre sådan noget fucking jeg skal høre rockmusik. Hun skal høre sådan... Jeg ved ikke, Hun skal høre det der. Og Cyril har dem der. Nu tager vi sådan det her ting på. Ja. Så, hvordan fuck åbner man den her lort? Jeg kan ikke huske mit hår. Jeg kan ikke det her. Au, for helvede. Kan man høre det? Kan man høre det? Hallo, kan man høre musikken? Nå, vi begynder nu. Ja. Vi skal finde sukker. Prøv lige at vente, det er lidt. Okay. En skål! Siger det her. Det der. Ja. Hvor? Ja, Cyril. Her. Her. Jeg skal nok gøre det. Ej, hvad med det? Ej, Anne. Stop. Har I fundet skålen? Okay. Sukker. Hvedemel. Wow. Er det her? Jeg kan ikke gøre det lavere. Cyril, Ja. put det over i skålen. Hvor er det? Nej, ikke alligevel. Veje. Hvor er? Vejemål. Hvor er det? En vægt. Vi skal have sukker, hvedemel, kakaopulver, vaniljesukker, bagepulver, smør, 3 æg, kogende vand. Og så glasur skal vi have flormelis og vand. Hvad? Kan du høre mig? Hvad? Hvad? Hvor skal jeg veje til? Nå! Hvor fuck er skålen? Hvor er skålen? Her. 300 og... Her. I den her. 360 gram. Jeg siger stop. I den her. Held! Stop! Mere. Stop det så! Mere. Nej, stop. Jo. Du, jeg skal hælde. Stop det! Er det nok? For helvede! Der kom 2 ruter og fik meget kram i. Det er lige noget. Her. Nu har vi puttet 395 gram sukker ned i skålen. Don't run away. Don't think that they understand. 175 gram. Hvad skal vi have i nu? Hvad skal vi have i? 4. Hvor er I? Har I hældt i? Hvad? Like a movie. You play alive. And on. Og jeg kan høre det musik af det. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Fuck, den er helt tiden ved at falde ned. Ja. Hvad? 4 spiseskeer kakaopulver. Okay. Det er derovre. Hvor? Spiseske. Hvad skal der nu i? Men nu har du fundet det. Nej, oh my god. Har I fundet det? Carla. Hvad? Hvad? Carla. Cyril, har I vaniljepulver? Ja. 4 spiseskeer kakaopulver. Hvor er det? Har I vaniljepulver?
Hvor er den der holdet, Kalle? Kalle, hvor er holdet? Natron. Hallo, Kalle, hjælp mig lige med at finde noget vanilje. Rammer jeg i? Pulver. Godt, Siri, hvordan går det for dig? Det går vel fint, tror jeg. Hvor mange skal der dem? Godt, Siri. Har du puttet 4 i? Ja. Godt. Godt, så skal der 1 spiseske. Æg. Nå. Har I fundet æg? Det er fint. Har I fundet æg? Er det jer? Hvad? Æg! Hvad? Æg! Hvad? Æg! Æg! Okay, kom. Skal vi ikke også have mælk i? Skal vi ikke? Anne, hvor er Anne? Ej, Karle, fuck dig. Må jeg godt putte æggene i? Hvad? Siri, du skal røre rundt. Nå, nej. Hvad? Skal hun røre rundt? Skal vi røre rundt? Når Jeg hælder æggene i. Har du en elpisker? Jeg hælder æggene i. Æg i? En grødeske? En grødeske? Men du rører rundt. Skal hun røre rundt? Nå. Hvor er æggene? Her. Nej, jeg giver dig ikke æggene. Du taber dem ikke. Nej. Her. Så skal farven være hvid. Ja, æg. Hvad? Jeg forstår dig ikke. Hvor er æggene? Æggene, hvad skal de? Hvid. Æggene skal i kagen. Nej. Men der er ikke andre. Fint, så går vi ud med dem igen. Er det her, Anne? Anne, det er nederst i bunden, så er der nogle hvide æg. Jeg kan godt putte æggene i. Anne. Ej, det er fucking uhyggeligt, det her. Jeg kan ikke se noget. Har der hvide æg? Jeg har fundet dem. Au! Jeg gik lige ind i bordet. Hvor er æggene? Hvor er æggene? Jeg hælder æggene i. Nej. Du får ikke æggene. Hvad hvis du taber dem? Nej, det gør jeg ikke. Her, jeg giver dig dem nu. En smør, Siri. Smeltet smør. Det gør I. Hvor er Smør. Hvordan? hvad? Skal jeg putte de her i? Kig lige for æg. Ja, og så, det er Siri. Og så, i vasken. Nej, ikke der. Ikke der. Nej! Sådan. Har I puttet bagpulver i? Hvor er ægget? Det andet. Er det her? Er det her? Hvor er det andet æg? Her? Har det her. Her. Er det her vasken, Anne? Ej, fuck, der er jo ud over det hele. Har jeg puttet æg ned Du til har jorden? spildt med æggen. Hvor er der hamstret? Smør. Det er ude i køleskabet. Så. I fælder smør.
50 gram. Hvad? Der skal smør i, og det skal smeltes. Er det her? Hvad? Jo, her. I mikroovnen. Skal vi ikke smelte smøren? Hvad? Hvor er smøren? Karla, har du taget dit tape af? Hallo, hvor er smøren? No. Hvor er Hallo, vi skal have en skål, der kan komme i mikroovnen. ting? Den her. Mamma, Karla, vi bruger den her til smør. au, hvem var det? Det var Karla. Ej, Anna, det er fucking dig. Det var dig, du bliver bokset. Når du krammer mig. Nej, du skal... Au, Sigrid. Ja, det var din egen skyld. Jeg vælter dig på gulvet. Hjælp mig lige. Karla, hjælp mig. Hvor er smøren? Her. Juhu. Nej, Sigrid, nej. Hvad? Nej. Er det her dig? Det er mig. Okay. Hvad vil du? Har I puttet smør i? Har I puttet smør i? Hvor er du? Hvad nu? Sigrid, nu stopper du lige. Du skal smelte smøret lige om lidt. Okay, hvor er jeg? Hvor meget mangler der? Hallo? Så er det 50 gram. Anne? Oh shit. Anne? Hallo? Hun var gået ud fra køkkenet. Er jeg inde i køkkenet nu? Var det smør? Hvad var det? Hvor er smøren? Hvor? Nu mangler vi kun lige det Skal her vi ikke smør, brænde Pia. smøren? Ikke brænde den, vi skal bare have det i mikroovnen. Godt, nu skal det... Hvad? Okay. Hvad har I gjort? Kan du mig ikke bevæge skålen? Er det her skeen? Så nej. Er det blandet Nej. Er det blandet rundt? Det er fint. Godt, så skal det i mikroovnen. Sigrid, jeg håber, du forstår mikroovnen. Så. Hallo, hvor hopper den? Så. Skal jeg ned? Hallo, vi skal lige smide det her ud. Hallo, hvor er skraldespanden? Hvad bliver til plastik? Plastik, det er ude i gangen. Hallo, I har ikke lige fået Det er rigtigt, det vi har puttet den i. Nej, I har ikke. Tag den op. Tag den op, en af jer. Ja. Er det her den her? Er det her blandet? Nej, Sigrid. Bare lad det være, Anne. Det sagde du lige, det var. Far, Sigrid. Au. Bare høre dit musik. Hvor er I? Damn. Au. Sigrid, lad lige være. Hvorfor er det så lyst her? Vi har fået smøren over i hvert fald, og Karla hun brændte så. Nå okay, det gjorde hun ikke alligevel. Så pas på, det er fucking varmt. Hvad? Ikke nej. Skal det derover i? Okay, skal du gøre det, eller vil jeg? Skal jeg gøre det? Hvad er vi nu? Ikke noget. Hvad skal Sigrid, det kan du gøre røre rundt.
Hvor er den? Her. Her. Har I hældet det i? Vi skal ikke allerede lave glasur nu. Nå. Kan I ikke røre det rundt? Sirup, pas på, fordi det er smør. Det er godt sådan... Vil I ikke røre det rundt? Jeg kan ikke. Jeg kan jo ikke se, hvor det er. Har vi puttet æg i? Okay. Sirup, pas nu på. Du drejer meget hårdt. Der skal 2 dl vand ned i nu. Eller vi koger det lige i hvert fald. Du rører det rundt, Anne. Jeg kan ikke. Hallo, smøren gider os ikke. Hallo, hvad sker der? Hvad skal der i? Smør jo, det er der jo i. Der skal vand i. Er vandet her? Nej, ikke endnu. Nå. Jo, så vi må nok heller lige på noget mere. Nå. Pas lige på! Pas lige på! Du er fandme voldsom. Hvad? Hvad? Jo, det her musik, det synes jeg bliver sindssyg lige om lidt. Sådan, det har jeg været på koge. Så hæld det alt sammen i. Au. Det er fint nu, det er fint. Hvad siger? Okay, så det der sker lige nu, det er, at dejen den gider ikke at sætte sig fast. Ej. Det ser ikke rigtigt ud. Jeg håber, I kan se det. Nu putter vi mel i. Det er fint, det er fint. Måske lidt mere. Undskyld. Anne. Hvad laver du? Pia, prøv lige at overveje det her. Pia. Ej, Karla, du skal... Nu går jeg lige på toilet, så de må lige klare sig. Hvor dejligt ikke at skulle høre på det her lort. Hvad har du lige puttet i? Hvad? Mel? Karla. Op på. No. Sigrid, vi kan ikke finde ud af ovnen. Karla. Har I tændt ovnen? Anne, kan du ikke lige hjælpe Karla? Hjælp, Karla! Har du gjort det? Jo. Hvad skal vi have i? Nu. Pia, skal vi bruge den her? Har I også tændt ovnen? Ja. Hvad har I gjort? Nå, der. Må jeg godt smage? Hvad spiser du? Dejen. Ad, siger du. Ad. Okay, nu skal vi putte det her over. Nu skal dejen over i. Og Sigrid ved ikke, hvad hun skal. Ej, Anne. Ja, her. Hvad? Dejskraber. Er det her måske? Ja, det er godt. Ja. Bare spis det. Ej, Sigrid. Skal den ind, eller hvad? Oh my god. Ej, hvor dejligt. Jeg kan ikke få det. Ej, bro, de der... ja. Råben på. Har I Den er i ovnen. Men har I styr på, hvor lang tid den skal have? Nej. Vi lader den bare være. Den skal... Pind med krømmel, står der. Det var lidt stressende, vil jeg sige. Ej. Hvad? Krømmel. Nej, nu skulle det. Ja, at vi We skal have putte this glasur på. beautiful Nej. unicorn. Krømmel. Kan vi ikke... Nu har jeg lige sat tiden på 30 minutter. Jeg vil også have... Putte melen tilbage. Ej, Ej, hvad mener du med melen tilbage? Nej, hvem er det, der har puttet melen herhen igen? Det smager sprit. Jeg står sådan, jeg tror ikke, jeg kan tale. I 30 minutter. Skal vi stå sådan her i 30 minutter? Au. Moonwalk. Ja. Okay, så det er sådan her, kagen ser ud. Du tager ikke sådan en halvdel af... Sigrid starter med at skære et stykke til sig selv. Ja. Okay, så det er meget, meget tynd kage, hvis man kan sige det sådan. Så det er derfor, jeg tager Vi er ikke sikre på, at den er bagt. Altså den, jo.
Det er virkelig dumt. Okay, så er det andet side, den, altså, I kan se på Jeg vil have det her I kan stykke. se på sådan tynd. Ja. Jeg vil have sådan et kæmpe stykke. Okay. Jeg tager det gode glasur. Der var virkelig ikke så meget glasur, men okay. Det er det. Ej, seriøst. Det er fucking svært Ej. at komme af. Men jeg tror, det er fordi, den ikke er den noget bagt ordentligt. Okay, Så det... ja, jeg tager nok den her. Måske kan jeg lige gøre sådan her. Ej, Kalle, bare tage det hele. Okay, jeg tager den her. Ja. Det er nok lidt nemmere. Så Karla, Jeg kan godt... Okay, jeg tager den. Det sådan går i stykker. altså den her, den er virkelig god til at tage ting. Sagde du lige, den var god til at tage ting? Ja. Se mig. Okay, nu skal vi taste vores kære. Ej, kanten er god. Kanten er god. Men Ja. den... Jeg ved ikke, om den er lidt underbagt. Men Mm. ses i næste video. Hej, hej. Hej.